Goddag alle sammen, mit navn er Brisse, og hjertelig velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. I dag, da jeg tager et helt nyt sted hen, jeg tager ud til en Superliga-klub, endnu en Superliga-klub for at besøge endnu en Superliga-spiller. I dag, da jeg tager turen til Herning, FC Midtjylland. Og jeg har fået besøg af en, der scorer mange mål, men han laver rent faktisk også mange assist. Hvis I ikke ved, hvem det er, så bare se med her. Duelund forlader på, kan også trække ind i banen, prøver. Jeg er kommet en tur til Herning, hvor jeg har fået besøg af FC Midtjyllands nummer 22, Mikkel Duelund. Duelund kalder dig bare resten af videoen, ikke fint? Det er fint. Perfekt, perfekt. Men jeg ved ikke, hvor mange af de her videoer har du set? Rigtig mange af dem. Et par stykker af dem, så du ved nogenlunde godt, hvad der skal ske? Ja, næsten ja. Okay, jeg kommer til at udfordre Duelund i tre forskellige udfordringer. Nogle af dem er de samme, men jeg har faktisk en helt speciel udfordring lined op til dig. Og jeg kan faktisk godt afsløre, at det er nok den sværeste udfordring, der har været her på kanalen. Så senere i videoen, det kan jeg så godt glæde jer til. Det bliver nok den tredje udfordring. For til at starte med, så skal vi ned og sparke straffe. Ja. Der er nogen, der har scoret på alle fem. Tror du, du kan score på alle fem, Maja? Ja, det tror jeg. Altså, i starten der troede jeg faktisk, at jeg var en rigtig god keeper, fordi jeg tog den allerførste bold i serien, men derefter så må jeg sgu ind om, at det er gået lidt sløjt for mig. Ja. Jeg har ikke været så god. Ja, men du kommer nok heller ikke til at få din selvtillid tilbage. Altså, du laver mange mål, har jeg set. Ja. Men skal vi ikke bare komme i gang med den første? Du får bolden, så går vi herned, og så må vi se, om jeg for første gang nogensinde kan snuppe alle fem. Det håber jeg. Nu er jeg presset. Nu er du presset, ja. Der er pres på. Så er vi kommet ned til straffesparksfeltet og straffesparksmålet. Er du klar? Ja. Fem skud har du. Så går vi bare i gang. Yes! Og det er bare så godt sparket, selvom du læser den, så er den bare helt oppe i krydset. Fuck, man. Kæft, hvor er det lækkert. Der skal ikke have mere. Der skal bare op i krydset. Jeg venter. Han venter! Vi kører chippet på ham nu. Jeg troede, du skulle til at lave panikken. Ja, det skulle jeg også jo. Det gør han ikke. Og du ender helt ude af det, stolt. Ja, var det meningen, at du var i midten? Selvfølgelig var det meningen, mand. Så hvad står der så? 3-0, nej 3-1. 3, så du har vundet med... Ja, så lad os lige... Lad os lige fejre med helt op i krydset, ikke? Ja, så jeg lægger nok højere. Ja! Ja, jeg er tilfreds med, at jeg fik reddet en, så holder jeg... Det er også det, du siger, de snitter jo. Ja, vi snitter en, så ja. Endnu en gang, så fik jeg klø i straffespark. Pis. Skal man træne? Nå, Duelund. For tiden her i FC Midtjylland, der virker det som, at opskriften det er, at enten så scorer du, eller så scorer jeg jeres norske spiller Sørloth. Hvad hedder han, Sørloth? Alexander Sørloth. Alexander Sørloth. Enten så scorer du, eller så scorer han. Og højst sandsynligt, så er det dig, der lægger en aflevering til ham, når han scorer. Det var det i hvert fald i jeres seneste kamp mod Helsingør. Mm. Men hvad bringer fremtiden for dig? Er du glad nok for at være her i... Ja, gå ud for, at du er meget glad for at være i FC Midtjylland, men har du nogle udlandsdrømme? Kunne du godt tænke dig at komme en tur til udlandet på et tidspunkt, eller er du glad nok for at bare spille her i Superligaen? Jamen altså, lige pt. Er jeg rigtig glad for at være i Midtjylland, og ja. jeg har haft en tør periode og været sådan meget ude af holdet her i opstarten og første halvdel af sæsonen. Og heldigvis er jeg begyndt at spille lidt igen. Og lave mål. Og sidst, og det er rigtig vigtigt for den karakter, som jeg er. Ja. Men selvfølgelig har jeg også drømme og målsætning og mål for mig selv. Ja. Både individuelt, men også holdmæssigt. Ja. Og en eller anden dag, så skal jeg spille et andet sted i Midtjylland. Selvfølgelig. Men hvor det lige er, og hvornår det er, det ved jeg ikke endnu. Ja. Fordi lige nu, der er jeg meget glad for at være med. Ja. First try. Lang hjørne. Har du en, hvis du nu skal sidde og se, det kan være på YouTube, men også i fjernsyn, har du en, du ser lidt op til, hvis du nu skal finde inspiration til, hvordan du kan gøre nogle ting bedre? Er der sådan en fodboldspiller, du kigger på i udlandet, eller måske i Superligaen? Det, har du en, du kigger lidt efter? Ja, selvfølgelig har jeg det. Det er ikke nogen decideret. Jeg er rigtig, rigtig glad for at se sådan som Coutinho i Liverpool. Ja. Synes, jeg gør det rigtig, rigtig godt. Men der er mange andre, der også er så rigtig, rigtig gode. Ja. Det er klart, jeg kigger efter min... De spillere, der spiller på min position, ja, ja. Og der er Coutinho et rigtig godt bud, og, ja. Og altså, Mukhtar i hvert fald sidste sæson var også rigtig inspirerende. Han var ja, så,
Så det er i hvert fald den type spiller. Ja. Isco fra Real Madrid er jo et klassisk eksempel på det også. Og der var helt lille, der er det Ronaldinho og den der Messi også. Ja. Så der er mange at nævne. Det kalder vi røvtrækket. Det er røvgodt. Så er vi klar til udfordring nummer 2. Dulon, er du klar? Ja. Jeg ved ikke, jeg tror du har set den her, for hvis du har set min YouTube-video, så ved du godt, at der er en udfordring, hvor du skal sparke bolden ned fra mit hoved. Det vil sige, jeg ligger den på hovedet, siden af hovedet. Du står herude, jeg kommer til at stå derinde, og så skal du sparke den ned. Rekorden, den er på 3. Der er faktisk 2, der har lavet den. Der er en anden spiller, der har den, og en fra Helsingør, Christian TK. Okay. Så Midtjyllands stolthed, det ligger hos dig nu. Kan du klare den på 2? Skal du bruge en? Det får vi se. Du skyder bare. Du går til kameraet. Men den tæller ikke jo. Den ramte ikke bolden, eller? Nej, den rammer klokke rigtigt dit brug. Ja, jeg kunne godt mærke. Bum. Men Dulon, det blev desværre ikke til rekorden. Du brugte faktisk ikke særlig mange forsøg. Jeg tror faktisk, du ligger... Hvis jeg sådan lige skal helt huske, jeg tror faktisk, du ligger nummer 3. Okay. På listen, så det er egentlig okay. Der er plads til forbedringer, men... Ja. Det er sådan lige toppen faktisk. Top 3, det er vel også okay. Men altså, ja, det er tilfredsstillende. Ja. Jeg synes faktisk, det er okay. Jeg vil sige, der er nogle af de andre, de tog mange, mange flere forsøg, end du gjorde, så... Okay. De få forsøg, du egentlig brugt. Det er helt okay. Godt. Nu har jeg spurgt alle de andre Superliga-spillere, om de har en favoritmåde at tage bolden ned på. Det kan være en måde i luften, det kan også være en måde at få den ned på jorden. Altså bare en favoritmåde at tæmpe den på, kan man sige. Har du en bestemt måde, du godt kan lide at tæmpe på? Ja, det tror jeg, jeg har. Jeg tror, jeg har et par stykker. En af dem, det er, som er en, som er måske lidt mere kamprelateret. Det er, det er den her, hvor en bold, der kommer måske en anden bold, der dumper ned, og så kommer der en modstander fra den ene side, og tror, han lige kan nå den, og så lige kører den om bag støttebenet. Og så er han væk. Den plejer at virke. Sådan slags Ronaldo, han bruger meget i fart, ikke? Hvor han lige Lige præcis. Der bruger han bare på en lidt anden måde, ikke? Men samme finte i efter. Hvis jeg nu lige slår en bold op i luften, kan du så ikke lige vise den, så alle ser den derude kan se, hvad det er for en, du mener? Jeg ved godt, hvad det er for en, men så de lige kan se det, hvis de er kreative. Okay, det gør vi lige. Jeg bliver her. Tag en bold her, så går du derover. Skal du have en overlægger? Kan du lige en overlægge mig for mig? Du kan få en par spektro. Den rammer altid. Den er alt for lang. Og så den her bold, den er så godt nok blød, men jeg kan godt gøre det stadigvæk. Var det det for dig, Brits? Der går nogle rygter om, at du som 16-årig, hvor gammel er du nu? 20. Du er 20 nu, at du som 16-årig har været i et helt andet sted. Du har været i udlandet og faktisk været til prøvetræning et sted. Hvor var det henne? Det var PSV nede i Holland. Ja. Hvor jeg efter en rigtig fin halvsæson som U17 spiller, der blev jeg inviteret dernede og faktisk i 2 omgange. Og det stoppede så på mystisk vis, uheldigvis, men det var en rigtig fed oplevelse, og jeg fik også lov til at arbejde sammen med Van Nistelrooy fra United, som jeg også er kæmpe fan af, altså United. Og det var kæmpe stort, så han gik sammen med mig i en uges tid, og jeg var så koblet på sådan on and off U19 U17, hvor han så kigger finpudset lidt på min sparkehed, sparkefærdighed. Hvis I ikke lige ved, hvem Van Nistelrooy er, så er det altså en angriber, der har lavet rigtig... Inden på YouTube. Ja, inden på YouTube. Han har lavet rigtig, rigtig mange mål, og han er hollandsk landsholdsspiller tidligere. Ja. Han spiller ikke så meget, men han spiller United, Real Madrid. Ligegyldigt hvor han har været, så har han bare bumpet kasser ind. Så det må også, være, også for Holland. Også for Holland, ja. Det må være en fed oplevelse. Ja, bestemt. Det var kanon. Ja. Den er der, en gang til. Dulon, 2 ud af 2 udfordringer har du jo sådan set klaret. Du skød ned fra mit hoved, du tog ikke så mange forsøg, og du slog mig 4-1 i straffespark. Men nu, som jeg nævnte tidligere i videoen, så har jeg den vildeste
udfordring til dig. Eller det er faktisk en udfordring, hvor det kræver, at vi begge to er skarpe. Så det er også en lille udfordring til mig faktisk. Og kan du se TV-tårnet deroppe? Ja, det kan. Forestil dig, hvis jeg går derop og så hugger en bold ud over. Og så skal du ind i midtercirklen. Det er lige meget, hvor du tæmmer den ind i midtercirklen, der skal du tage den ned i luften. Det vil sige, du må ikke bare tæmme den, og så den ligger på jorden. Du skal faktisk jonglere videre på den. Men det kræver noget af os begge to, så. Det gør det, fordi det, altså jeg, det kommer op på, om jeg kan lægge den ind. Der er altså virkelig langt derind, og der er også noget tag, så jeg kan jo ikke sparke særlig højt, så den skal have noget, den skal have noget power. Så hvis jeg giver den ordentlig gas, så må vi se, om du kan tæmme den. Er du klar på det? Ja, på det. Og se, om vi kan lave det vildeste trickshot, der har været med de her Superliga-spillere. Det bliver nu. Så jeg tager alle bolde med op, og så går du ind på midtercirklen. Og så må vi se, om det overhovedet kan lykkes. Det kan det selvfølgelig. Og vi kan tage den i første, eller om vi skal bruge mange forsøg. Det finder vi ud af nu. Selvfølgelig, man. Brise spiller nu til mig, og så starter med at tage den på brystet. Bagefter indersiden. Og så sidst den sværeste, ydersiden. Så lad os gøre det. Så er vi klar til at lave det vildeste trickshot her på MCH Arena. Jeg slår bolden herfra. I kan se duelen dernede. Der er så langt ind til midtercirkel. Lad os se, om vi kan få den af. Er du klar? Kom du, nu har vi den. Shit! Shit! Hold nu kæft, man. Brøst, mand. Ved du hvad? Det kører det her, mand. Vi tager nogle flere, mand. Ej! Den havde været super, den her. Den lå lige ind omkring midtercirklen. Det havde været helt, helt perfekt. Altså inden midten på midten af banen. Vi prøver igen, vi skal have en mere. Forsøg. En chance. Og den skal sidde der. En chance. Hvor er det sindssygt, mand. Den bold, den lå lige i skabet, og tæmningen var fantastisk. Sådan, mand. Vil du være tre styks. Først med brystet, så med indersiden, og så den helt svære det sidste med ydersiden. Og det værste, at du får den til at se så nemt ud det sidste. Ja. Du fik nærmest til at se ud, som om at det rent faktisk bare var et one take feed. Den ligger helt perfekt, næsten helt ind på midten, og så rammer du bare, så står du egentlig bare sådan her. Ja, det er jo lækkert også, når man tænker på, altså, og det kan vi jo godt sige til kameraet. Vi lyver ikke, når vi siger, at det var den aller sidste bold. Ja, men sagde du ikke også det til kameraet, egentlig synes jeg kunne høre et eller andet? Ja, men så til at sige, jeg lyver ikke til kameraet. Helt vildt. Også jeg, ja, perfekt mand. Det må jeg sige, der er jeg så også selv meget imponeret. Det er jo det her, jeg elsker at lave. Jeg synes jo, ja. Det her det er pisse sjovt. Ja, det synes jeg også. Og at du så kan tæmpe på tre forskellige måder. Det, jeg vil sige, jeg havde faktisk ikke regnet med. Jeg havde regnet med, at det var nok med en, men tre forskellige, det må jeg sige, det er virkelig imponerende. Du, Lund, så er vi kommet ned i omklædningsrummet. Det er her, du klæder om inden kampen. Ja. Når du skal spille kamp. Nummer 22. Er der en bestemt grund til nummer 22, eller? Jeg tror bare, det kaldes rent og skær, at jeg var 17 år gammel, og ja. Kom op i truppen, og så var det lige 22, der var. Okay, så den er bare holdt ved siden? Ja. Lidt anderledes nummer, men et eller andet sted er også meget cool. Det er meget cool, at der er to af det samme. Ja. Men jeg vil sige tusind tak, fordi du gad med. Det har været en fornøjelse. Den var ikke god. Den var ikke god. Vi var knækket. Men en fornøjelse at have med, og jeg må sige, jeg er meget imponeret over den sidste udfordring, vi fik lavet der. Hele tre gange fik du taget den ned, og jeg er helt sikker på, at det her det bliver rigtig fedt til vores Instagrams også. Mm. I kan gå ind og følge Duelund ind på Instagram, hvis I vil se meget mere.
Duelund_22, det kommer til at stå her, så I kan gå ind og følge Duelund ind på Instagram og se, hvad han går og laver. Han laver sikkert nogle helt anderledes ting, men gå ind og følge ham ind på Instagram, det synes jeg helt klart, I skal. Ellers så håber jeg selvfølgelig, at I har nyt i videoen her. Giv den gerne et like, abonner på kanalen, hvis du er ny. Du kan også skrive ned i kommentarfeltet, hvem du synes, jeg skal besøge næste gang, om det er sådan en spiller eller en klub. Og ellers så ses vi bare i min næste video. Duelund, endnu en gang tak. Lad os gå ud af omklædningsrummet herfra. Ja, så der tager den bedre. Ja, det var faktisk meget bedre.